Jeg hedder Hans Christian Molbæk. Jeg er 40 år gammel og bor i Aarhus. Jeg har engageret mig virkelig meget i Alternativet i de sidste måneder. Jeg har været med til at starte lokalforeningen i Aarhus, og jeg er efterhånden i rigtig mange arbejdsgrupper. Det er bare fedt at være en del af den store bevægelse, vi har i gang i Alternativet. Nøj, hvor er det fedt. Og jeg kan bare sige til alle jer derude, der ikke er klar over det, her i Aarhus sker der virkelig mange fede ting. Der er bare initiativer, der bobler frem overalt, og det er en fornøjelse at være med i. Den energi, jeg har fået af at være med i det arbejde, kunne jeg godt tænke mig at tage med mig ind i Folketinget. Jeg tror, at vi kan gøre meget mere, end vi gør i dag, på rigtig mange fronter. Jeg tror for eksempel, at en af de allerstørste udfordringer, vi har, det er den nye politiske kultur. Vi sidder og kæmper med det hver eneste dag, når vi sidder til møder hernede i Aarhus og snakker med hinanden. Bare det at finde ud af, hvordan vi skal tale med hinanden på en god måde, hvor vi får fremmet den måde, vi overholder vores debatdogmer på, den måde, vi arbejder med vores værdier på. Det bliver vi virkelig bedre og bedre til. Og jeg kan bare sige, at det skal vi have udbredt. At få alle mennesker, vi taler med, til at acceptere, at vi kan tale til hinanden på en anden måde. Det vil virkelig flytte bjerge for at kunne fremme en bedre dialog. Bare det, at mennesker begynder at lytte til hinanden, og faktisk lytte til hinanden, så er jeg helt sikker på, at vi kan komme til at få nogle bedre politiske løsninger. Helt privat, så interesserer jeg mig rigtig meget for økonomi og skattepolitik og den slags ting, som mange sikkert synes er kedelige. Men jeg tror på, at det er en af nøglerne til, at vi kan få indrettet et bedre samfund. Der er nogle strukturer i øjeblikket i samfundet, både på lokalt og nationalt og globalt plan, som vi simpelthen bliver nødt til at få set på. Hvis vi som menneskehed skal udvikle os, hvis vi skal leve i pagt med naturen og planeten og hinanden, så er der rigtig mange elementer, vi skal have set på. Det vil jeg gerne være med til at kæmpe for, og jeg brænder virkelig for, at vi kan få den her store omstilling sat i gang. Jeg håber, I vil stemme på mig. Jeg vil være en skidegod kandidat i Folketinget.